Hej, velkommen til det kreative hjørne. Den her video, den skal handle noget om, hvordan jeg sætter de firkantede sten. Jeg tænker, nu vil jeg lige udnytte, at jeg er her ude i, eller jeg har mulighed for at vise det her ude i yderkanten, så jeg kommer tættest på kameraet som overhovedet muligt. Så jeg kan da måske lige dreje den en lille smule. Sådan der. Det jeg tænker, jeg vil vise, det er, hvordan jeg har startet, altså hvordan jeg gjorde i starten, og hvordan jeg gør i dag. Og det er sådan set det eneste, den her video skal handle om. Så lad os komme i gang. Som I ser, så, og som måske også set på nogle af de andre videoer, så kan jeg godt lide at bruge de her afdæknings, hvad hedder det, papir her. Jeg bruger det rigtig meget, og det gør jeg fordi, både fordi jeg synes, det er nemt at håndtere, det har en god størrelse, men også fordi, at når nu jeg er venstrehåndet, så må jeg bare konstatere, at verden i dag primært er indrettet til højrehåndet, og at jeg ofte kommer ud i situationer, hvor jeg kommer til at lægge hånden op i noget lim. Så jeg er rigtig glad for de her hvide papirer. Nå, det var ikke så meget det, vi skulle snakke om. Vi skal i gang med de firkantede sten. Og jeg startede for, hvad er det nu? Hvad er det? Det er sidste år i november måned, tror jeg det var. Ja, det tror jeg det var der, jeg startede med. Mit første billede med firkantet sten landede herhjemme, og at jeg skulle prøve det af. Min største frustration i starten gik på, at jeg synes, det var rigtig svært at sætte dem lige. Og være tilfreds med, at de sidder lige. I starten synes jeg, at den måde, ikke kun den måde, de sad på, men også den måde, jeg sådan kunne arbejde med dem på. Jeg synes, de var svære at korrigere, og jeg synes, jeg skulle sådan rette meget. Jeg skulle enten fjerne den helt fra liven for at sætte den på igen. Det, jeg har fundet ud af, kan man sige efterhånden, efter nu har lavet nogle stykker af det, det er, at hvis det er en af dem, en af de billeder, som har, hvor det er sådan en dobbeltklæbende plade, der bliver lagt henover, hvor limen faktisk er lidt tykkere på, så er det, man godt kan have svært ved at korrigere. Det her, det er det, der hedder hældt lim, hvor det mere er massen, der bliver hældt ud over. Og det gør altså, at det er lidt mere tyndere, det her lag her, så det er ikke sådan en sej masse, man sidder og sætter dem ned i. Den er faktisk lidt tyndere, og det kan også godt være en ulempe, men det gør bare, at det også er lidt nemmere at korrigere i den. Så det er selvfølgelig også noget, man skal være opmærksom på. Eller man kan sige, der kan være en forklaring på, hvorfor det kan være svært. Nogle gange sværere, og nogle gange nemmere. Min penne her, dem laver jeg en helt særskilt video op, så det vil jeg ikke gå sådan mere i dybden med. Jeg vil bare lige sørge for, at jeg har nok i den til, at jeg kan komme i gang. Imens så kan jeg fortælle, at jeg personligt synes, altså for mig er det som udgangspunkt lige meget, om jeg laver et billede med firkantet sten eller med runde sten. Det har jeg sådan egentlig ikke noget, sådan rent teknisk set, og hvad jeg synes, der er nemmest at arbejde med og sådan noget. Det er lige nemt for mig begge ting. Jeg føler mig lige sådan fri til at gøre, hvad jeg har lyst til. Så for mig så handler det rigtig meget om motivet, og der vil jeg sige, nu er efterhånden, hvor det primært er Diamond Art Clubs billeder, jeg køber, så er det dem, der bestemmer, så kan jeg så sige, jamen, så vil jeg ikke købe det motiv, fordi det er med firkantet sten for eksempel, eller så vil jeg kun købe det motiv, fordi det er med runde sten eller omvendt. Den måde, jeg startede det på, og det gjorde jeg efter, at jeg havde jo købt den her fine lineal, og tænkte, det er smadret smart, og jeg prøvede at lægge den op, og den passede også nogenlunde, og jeg lagde den, og så dut, og satte i, og så tog jeg den væk, og så var det, jeg skulle fylde ud, og så synes jeg stadigvæk, at stenene sad sådan skævt, og de sad underligt, og så jeg kan huske, at jeg tænkte, det var da mærkeligt, altså den gav mig ikke den tryghed, jeg havde regnet med. Så det, jeg gjorde, det var, at jeg vendte den simpelthen om, så jeg brugte denne her kant til noget. Så lagde jeg den, så den flugtede med den nederste linje her i felterne, hele vejen hen. Og så kan man sådan lige køre den hen. Jeg lagde denne her, sådan et hvidt cover nedenunder, sådan så jeg havde noget at løfte op i, så jeg ikke skulle tage i limen for at løfte op. Hvis det her havde været op i starten af billedet, så er der jo ligesom ikke noget op i kanten derop. Så gjorde jeg det, at jeg tog denne her, det er min lineal for de runde. Hvis ikke man har sådan en, så kan man tage en almindelig lineal,
Det skal bare ikke være en af dem der med det der gummikantede, men sådan en ganske almindelig 20 cm lineal, som man køber til ungerne, kan man bruge. Og så lige lægge op i kanten heroppe. Og så kan man, eller man kan tage et kreditkort eller noget andet og lægge op i kanten, så man får en støtte til kanten heroppe. Når man har gjort det, så har man jo en fjerner i den, men så forestiller jeg, at jeg har den her kant liggende heroppe, lineal liggende, og så har jeg selvfølgelig kanten hernede. Når jeg så tager en farve, skal jeg se, vi tager en af dem, jeg skal bruge til noget, det vil da være den mest smart, ikke? Den her. Så hvis nu jeg tager en farve, og så siger jeg, men okay, jeg vil gerne have, den sætter jeg så hernede. Det jeg oplever, det er, at den bliver støttet for oven og for neden, sådan så, at så er der ikke så meget, der kan være gør skæv. Den sidder faktisk lige i klemmen. Og det gør jeg hele vejen hen. Og så når jeg har udfyldt hele den der med alle de sten, der nu hører til der, så tager jeg selvfølgelig, løfter jeg lige op her. Fjerner den her, rykker den internt ned og starter forfra. Og sådan lavede jeg faktisk de to første billeder med firkantet sten. Og jeg vil sige, hvis det er, at man har et billede, som er lidt ligesom det her, hvor der er nogle, hvor passagerne, altså hvor de steder, du skal fylde sten i, at der er flere steder, der er samme farve. Det der er sådan lidt eller color blocking, hvor man kan sige, for eksempel heroppe, jamen der er det rigtig meget den samme farve. Så vil man ikke tænke, altså så vil man ikke have oplevelsen af, at man sådan skal have fat i mange sten eller mange bøtter, forskellige bøtter. Så der tænker jeg faktisk godt, at det kan virke, og det kan du. Det gjorde det i hvert fald for mig. Og det gjorde lidt, at jeg ligesom for det første havde en oplevelse af, at jeg ikke brugte sindssygt meget tid på at sidde og sætte den lige så forsigtigt. Og stadigvæk synes, at når jeg, selvom jeg gjorde det, så var jeg stadigvæk, kunne jeg ikke finde at sætte den lige ned i feltet. Så det, sådan lavede jeg som sagt to billeder på. Det jeg gjorde efterhånden, det var, at jeg, jo mere sikker jeg blev, du siger, jo længere ned jeg kom i billedet, og jo mere det her, der ligesom blev udfyldt, så tror jeg faktisk, at jeg øgede den til 2 og 3 rækker. Og så blev det først det næste billede, jeg så øgede til 4 rækker, som passede med sådan en her. Og da jeg var færdig med det, så gik jeg i gang med AliExpress-billedet, rovfuglene. Jeg skulle lige tænke, hvad var rækkefølge, men jeg lavede først vædderbilledet, og det var der, hvor jeg øgede det til 4 rækker. Så gik jeg over til rovfuglene fra AliExpress, og der fik jeg en udfordring, fordi at, igen, der lagde jeg ud med 1 række, og så tænkte, det kan jeg. Der er simpelthen for mange skift, for mange farver. Det var både svært at overskue, der var for mange farver. Så okay, jamen, så må jeg simpelthen have nogle flere rækker at arbejde med. Så der første 4, så tænkte, det er ikke nok, efter at prøve det. Så prøvede jeg 7, og jeg endte op med, og så med at dele sådan et, det, der svarede til. Det, altså, jeg arbejder jo i det, der svarer til de her største papir. Så cirka halvdelen, det er cirka 21 rækker, delte den op. Og så havde jeg det her felt at arbejde i. Det, jeg fandt ud af, det var, at jeg kunne godt altså sætte denne her på de 21 rækker. Jeg kunne faktisk også lade være. Jeg kunne også bare nøjes med at sætte papiret her. Og være lidt omhyggelig med at sætte det. Så det lå lige i kanten af den der sidste streg der. Sådan der. Og så sætte forsigtigt selvfølgelig, så man ikke maser den. Men hvis jeg så satte stenen lige så forsigtigt hernede i kanten, så var papiret faktisk nok til at lige give den der, så den lige havde noget at sidde opad. Så det er også en mulighed, at man bare bruger papiret til at støtte. Det kommer lidt an på, hvor hård man er ved stenene, og hvor hård man sætter stenene, sådan noget, tænker jeg. Det jeg fandt ud af også, det var, at hvis jeg så arbejdede her fra toppen, hvor der sad sten, så satte sten hele vejen, hele tiden. Så jeg hele tiden havde en sten at sætte den op af. Ligesom her, hvor man kan sige, jamen, der kan jeg så sætte, for eksempel her, så kan jeg bare sætte igen her. Der er også, det er jo lige mig. Det behøver jeg ikke sådan nogen lineal nu til at støtte mig til. Så kan jeg bare sætte den, fordi jeg sætter den faktisk op af den der for oven, af den række, den sidste række heroppe.
Og hvis jeg gjorde det både for oven og for neden, så kunne jeg sådan arbejde det sammen, sådan så at jeg mødtes på midten. Og så fandt jeg ligesom ud af, og min hjerne fandt måske også ud af, at når jeg arbejdede på den måde, for det første så havde jeg ligesom noget sæt deroppe af, og for det andet, så rettede det sig. Altså, de skulle nok rette sig lige så stille og roligt. Hvis bare jeg var så omhyggelig, som jeg nu kunne være, når jeg så satte stenene sammen, og de blev fyldt ud hullerne her imellem, efterhånden med sten, jamen så skulle det nok rette sig ind og blive og sidde rigtig fint til sidst. Sådan som jeg arbejder i dag, det er, at jeg arbejder helt uden nogle redskaber. Se mor, ingen arme. Og det er simpelthen fordi, at jeg føler mig tryg nok. Netop fordi jeg et eller andet sted sætter sten, som man kan sige på en måde, sådan så at jeg behøver ikke at være bekymret for, om jeg får sat dem godt nok. Jeg hviler i, at det, jeg gør, er godt nok. Og det er nok sådan lidt, det lyder sådan lidt hippie-agtigt, man skal sige. Men det handler faktisk lidt om, at nogle gange, så kan ens hjerne også trigge en lidt til, at det skal være ultra, ultra, super, duper, perfekt. Og det er måske ikke altid muligt. Nogle gange, så er det jo kun muligt at lave 99, så er det ikke muligt at lave 100%. Så hvis nu, at jeg sætter sten her, hvis jeg sætter dem enkeltvis, så prøver jeg at sætte den lige på, så jeg tager den op i toppen, der hvor stenen er mest spids. Og fordi når jeg så sætter den ned i feltet, så sidder den faktisk lige. Den kan ikke sidde mere præcist midt i feltet, end den gør nu. Og det gør jeg sådan, kan jeg godt, det kan jeg gøre ved at gøre det enkeltvis her. Den sidder stadigvæk forholdsvis lige. Jeg kan også godt vælge at sige, jamen, jeg vil også godt, jeg bruger min mulighed, denne her, det brede hoved. Og når jeg gør det, så er det bare to, jeg sætter på den måde. Der er to ting i det her. For det første, så er jeg sådan lidt omhyggelig med, når jeg tager dem hernede, at når de sidder, tager den lige her, når de sidder så meget sammen, som de gør her for eksempel, så er der slet ikke noget mellemrum imellem dem, luft imellem dem, så kan jeg tage to eller tre der. Og når jeg gør det, hvis jeg tager to her, så passer det med, at det passer med mønstret her. Og det er lidt forskelligt fra mønster til, eller fra lærer til lærer, fra print til print. Men så passer det med på det her print, at så sidder de lige i skabet. Den anden ting er, at jeg trykker ikke særlig hårdt. Når jeg tager den, og det er faktisk uanset om jeg tager enkelt eller jeg tager med flere, så sætter jeg den lige så stille, lige så fint, så den bare lige bliver sat ned på, og jeg sådan kan mærke, har fornemmelsen af, at den hæfter dernede, og jeg kan fjerne pennen, uden at stenen følger med. Så jeg ikke sådan maser det ned i. Det gør for mig, det er, at hvis nu det er, at den sidder en lille smule skæv, så kan jeg tage en af de andre penne, man når jo at have en hel del penne, men så kan jeg tage en anden pen. Og så kan jeg korrigere en lille smule på det. Det, der er vigtigt, når man tager en anden pind, det er, at det skal være en uden voks. Fordi så kan du korrigere en lille smule på det. Fordi du ikke har sådan mast den ned limen. Og det gælder nok især, hvis det er de der dobbeltklæbende puder der. I stedet for, hvis det er helt lim. Så, det er næsten det bedste trick. Det andet, jeg gør, som jeg også gør rigtig tit, det er, som jeg fandt ud af, i forhold til, jeg synes, jeg oplevede på et tidspunkt, at når jeg for eksempel satte to sten her, tre sten der, en sten her, så blev rækken, når jeg så kiggede nedefra og den vej op, så var det ligesom om, det gik sådan, så kunne jeg se, hvornår jeg sådan, så var der sådan zigzag. Og det igen, det her er jo, fordi jeg sidder og arbejder med det. Når jeg hænger det op, så er der formentlig ikke nogen, der ser overhovedet noget som helst. Men jeg kan se det, og det er rigeligt for mig. Det, jeg fandt ud af, at jeg kunne gøre, det var, at jeg kunne tage, f.eks. her, der skal jeg sætte to sten. Så i stedet for ligesom at sætte dem, hvordan kan du bedst vise det? Skal jeg lige se. Har jeg ikke et hoved her? Så jeg kunne tage fire sten, og så kan jeg sætte dem, eller tage to sten, og så bare sætte dem sådan, så jeg sætter den. Hvis
stedet for at forestille sig, at der sidder to sten i denne her ende her. Det der er tættest på den her sten her, hvor jeg skal sætte dem op til. Så kunne jeg tage to sten på min pen, af mit hoved her, og så vil de sidde her. I stedet for, så har jeg to sten her. Og så sætter jeg dem, så jeg sætter dem faktisk i den anden ende. Så jeg har to sten med her, og dem sætter jeg ned her, hvor de skal sidde. Og så har jeg resten af hovedet der, der sidder ikke nogen sten på, men der bruger jeg så det, der er frit til lige at sætte ned over de sten, der sidder der i forvejen. Det, det gør, det er, at det giver en lille smule pejling og støtte til de sten, de nye sten, jeg sætter ned, sådan så de kommer faktisk til at sidde i samme række som dem, der sidder forvejen. Et eller andet sted tænker jeg, det er logisk, men altså derfra så til, at man får gjort det som en rutine, der kan jo godt være et stykke alligevel. Men det er faktisk noget, der virker, sådan så at rækkerne ligesom hænger sammen, selvom man laver dem sektionsvis. Og det er måske virkelig det jeg sådan synes har været det sværeste, var nogle af de første, jeg lavede, der synes jeg godt, jeg kunne se, at når jeg så kom til en ny sektion, så var det ligesom om, så var der sådan nogle små ujævnheder, der gjorde, at så kunne jeg nærmest se, hvor jeg havde været henne. Her der får jeg ligesom samlet hele billedet og samlet de her, fragmenterne, til det bliver en helhed. Så det er sådan, jeg arbejder med det nu, og man kan sige, selve grundteknikken til, hvordan man tager stenen op, når du arbejder med spidsen her, er jo den samme, uanset om du arbejder med en bakke ad gangen eller mange bakker ad gangen, og det er lige meget, hvad for noget du har inde i spidsen, det er stadigvæk den samme teknik. Det, som jeg synes, der er fordelen ved, at man måske har sådan en eller anden teknik at starte med, arbejde ud med, det er, at jo selvfølgelig jo bedre man bliver, jo mere sådan sløset kan man være, eller mere loose kan man være. Jeg oplever meget, at når jeg ligesom har lidt mere sådan at arbejde med, der kommer lidt flere sten på selve det her stykke, jeg arbejder med, jamen så bliver den måske også lidt mere, så sidder jeg ikke så koncentreret. Og jeg er slet ikke så fokuseret i dag, som jeg var i november måned sidste år. Så det var alt, hvad jeg havde for mig omkring lige præcis det at sidde og arbejde med de firkantede sten. Og så kan jeg kun sige, at tålmodighed og øvelse. Og så tålmodighed med sig selv og øvelse. Og så tænker jeg faktisk, at der er rigtig mange, der vil få meget glæde af det også. Altså netop det her med, at man i principielt, at det skulle være lige meget, om du har det med de runde eller de firkantede at gøre. Ja. Indtil vi ses igen. Pas godt på jer selv og på hinanden. Hej hej.